det jeg laver handler om ord og teater. Og meget af det Ole han var inde på, det med ingenting og alting. Jeg har spillet teater siden 86 som skuespiller, og jeg er uddannet fra Statens Teaterskole og har spillet rundt omkring på landets scener i Aarhus og Odense og Aalborg, og har været med sammen med Annette i gamle dage til at danne Det Hemmelige Teater. Lige nu har jeg en forestilling, så som jeg har skrevet for første gang, har jeg selv skrevet et stykke dramatik for børn og voksne. Og den kom ind i stand ved, at jeg var i en venteposition i mit liv. Vi skuespillere bruger jeg utrolig meget tid på at vente på, at telefonen ringer. Og en siger, hey, vil du være med i det her? Og man siger ja, og man går ind og spiller en rolle, og så er det det, og så er man ude igen. Og inden til næste gang, der er en, der ringer og siger, vil du være med i det her? Så man går ofte i en venteposition. Og jeg havde lavet en hel del børneteater, og jeg kunne ikke ret godt lide det. Jeg synes, det var frygteligt, jeg synes, det var kedeligt, og jeg synes, det var udramatisk, og jeg synes, jeg spildte min tid. Og jeg troede på, at børn de sagtens kunne rumme meget mere end hvad de dramatikere og instruktører osv. osv. der planlagde børneforestillingerne. Så jeg besluttede mig for at skrive et stykke rigtig dramatik, og det kom i en periode i mit liv, hvor i en arbejdsløshedsperiode, hvor ideen den opstod sammen med en kollega, som også var i en venteposition. Og jeg var helt privat i en ventesituation. Min søn var alvorligt syg, og jeg ventede på, at han blev rask, og jeg ventede på, at telefonen ville ringe, og utrolig stor ventetid. Og så tænkte jeg, gik jeg sammen med min kammerat og rundt på togstationer, hvor folk jo brugte rigtig meget tid på at vente, og kiggede på, hvordan folk de ventede, og hvad der skete, og hvad der ikke skete. Og efterhånden så tænkte jeg også, hvad gør børn rigtig meget? De venter. De venter på at fylde år, de venter på juleaften, de venter på at skal i skole om morgenen, de venter på mor og far skal komme og hente dem om eftermiddagen, de venter på klokken, den skal ringe, så timen kan slutte, de venter på, at de får hår på tidsmanden, de venter på alting. Man venter, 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 og der er jo selvfølgelig også det store livets venten. Og det kunne jeg godt tænke mig at skrive et stykke dramatik, hvor der skete absolut ingenting. Udover, som man kan se her, så er to personer, der venter på et tog. Og det tog, det kommer aldrig. Og det er to forskellige indstillinger til det at vente. Den ene vil gerne have styr på det, og den anden er mere drømmende. Og sammen der indgår de i en dialog om ingenting, og om alting, og om døden, og om livet, om parfume, om madpakker, om hvor lang tid en rumtid det er. Den ene mener, at det er et stykke tid, og den anden har man gerne vide lidt mere om, hvor lang tid en rumtid er, og alle mulige meningsløse diskussioner, som ikke fører nogen steder. Og der er ingen udvikling i det her stykke. De starter og slutter det samme sted. Og da jeg skrev det, tænkte jeg sådan, at det kunne være noget, de to de gjorde hver dag. Altså det samme skuespil, det samme meningsløse ingenting, at vi står op om morgenen, og vi går ud og passer vores ting, og så går vi i seng om aftenen. Og det er sådan set det eneste, der sker, hvis vi sådan skærer alt muligt andet væk. Og det kunne jeg godt tænke mig at lave et stykke dramatik, både for børn og voksne. Og jeg har selvfølgelig ladet mig inspirere af andre fra min tid som skuespiller og de dramatikere, jeg har læst. Og sådan noget. Samuel Beckets Venter på Godot er en inspiration. Uden jeg har læst stykket dog. Jeg har set en utrolig dårlig opsætning af det engang, og det var det. Men jeg har altid været fascineret af den her mærkelige venten. Men der var ikke, jeg vidste jo ikke, om jeg kunne skrive det, om jeg kunne... Og det er en helt anden proces at skrive, end det er at forme en rolle og så videre. Det er en helt anden måde at tænke på. Hvor opstår idéerne, de opstår inde i hovedet, og de kommer ned på noget papir. Når man er i gang som skuespiller, så er der jo enormt meget krop og indlevelse og stemme og
fornemmelse og så videre, men når man sidder og skriver, så er der jo faktisk ikke alle de ting, så får man skrællet alt det af, og så er man faktisk bare inde i sit eget hoved, og der sker der absolut ikke så meget, alt for meget. Ingenting sker der. Man kan jo være fyldt med en masse tanker om ting, man forestiller sig, og sådan noget. Det kan også godt give en masse glæde, men der sker sådan set ingenting. Og det var det. Og man kan så sige, at det egentlige budskab med det her, der er han slut. Et ord, han ikke kan få ud. Han prøver at klage over, at toget kommer, men han kan ikke få det ud. Det sidder fast i hans hals. Og han prøver virkelig at gøre alt muligt for at komme det ud. Jeg kan lige præsentere de to skuespillere. Det er Uffe Christensen og Ernesto Pica Carbon, som er de to eneste medvirkende i stykket. Nej, så er der også på dameben, men hun bliver aldrig ellers ikke set. Kun dameben. Ja, kan man sige. Men så meget desto mere nysgerrig er vi så efter, hvad det er længere oppe i dameben. Og stykket, det er instrueret af Solvej Weinkuf, som er en gammel ven her fra Aalborg, også, som jeg fik vores, eller som teaterdirektøren på Nordkraft foreslog, at vi skulle lave det her stykke, og hun har lavet et, synes jeg, fuldstændig formidabelt godt stykke arbejde. Og de to skuespillere leverer en pragt præstation, så det spiller frem til den 26. november. Og det vil da glæde mig, hvis I vil komme ned og se den. Så tusind tak.